Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du deler spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, e-mail eller Twitter. Velkommen til. Så vil jeg sige velkommen her til Spørg direkte. Et program her på DK4, hvor I de næste 45 minutter har mulighed for at stille spørgsmål til mig. Og for lige at kort præsentere mig selv her til at starte med, så hedder jeg Jacob Rabjer. jeg er 20 år gammel, og så er jeg organisatorisk næstformand i Kristendemokratisk Ungdomsparti. Og øhm, udover det, så er jeg også lige blevet valgt til hovedbestyrelsen i Kristendemokraterne, og så stiller jeg op som Folketingskandidat for Kristendemokraterne. Så jeg glæder mig til at høre, hvad I har af spørgsmål til mig i dag. Og så kan jeg se, at vi har fået det spørg første spørgsmål, og det er Karsten, der spørger, om vi fortsat vil pege på en blå regering til næste folketingsvalg. Og øhm, Karsten, det er jo et rigtig godt spørgsmål. Og øhm, for at være helt ærlig, så er det faktisk så et øh, spørgsmål, som vi stiller os selv lige i øjeblikket. Øhm, fordi i gennem de øh, seneste valg, vi har været opstillet til, har vi jo rigtig nok peget på en blå regering. Men vi må også bare konstatere nu, at øh, den blå regering, vi har siddende, øh, måske ikke helt lever op til nogle af de idealer, som vi tror på, i, øh, i både i Kristdemokraterne og i Kristdemokratisk Ungdomsparti. Øh, så lige i øjeblikket er det faktisk noget af det, vi øh, diskuterer øh, internt i partiet, hvem vi ligesom skal pege på øh, ved næste folketingsvalg. Og øh, jeg er ikke sikker på, hvad det bliver. Jeg tror, jeg kunne godt forestille mig, at det bliver noget med, at jamen vi enten siger, at vi ikke, sådan set ikke peger på nogen, og vi egentlig øh, vil pege på dem, som, som, vil give os mest indflydelse, fordi øh, som vi også kunne se igennem den her, det første halvandet år af den nye regeringsperiode, så er det jo ikke fordi, der er den store forskel på, om det er en blå eller en rød regering, der sidder. Og så tænker jeg umiddelbart, at det vil være bedre for os selvfølgelig bare at få så meget af vores politik igennem som muligt. Og så har vi fået et spørgsmål fra Jonna, og hun spørger om jeg vil nævne Kristendemokraternes vigtigste mærkesager. Og ja, det er da et dejligt spørgsmål at få. Jeg tror, at nogle af vores vigtigste mærkesager i Kristendemokraterne, det er, at vi bygger på det kristne liv som menneskesyn. Det er også derfor, at jeg tror på, at det er vigtigt, at Kristendemokraterne bliver repræsenteret i Folketinget. Fordi at vi er et parti, som sætter fokus på det enkelte menneske. Vi vil De kristne værdier er ligesom øh, næste kærlighed på den ene side, og så har vi også noget forvalt ansvar i forhold til den øh, jord, vi lever på. Men for mig at se, så er det det vigtigste, det er, at øh, vi i Kristendemokraterne altid ser det enkelte menneske. Og det er noget af det, jeg savner blandt de nuværende partier, der sidder i Folketinget, hvor man laver en masse lovgivning, som øh, bliver til i nogle regneark bliver til i øh, Excel, øh, men hvor man ikke ligesom ser, at det enkelte menneske det får konsekvenser for. Øh, og så savner jeg også nogle partier, som tør at stå ved, hvad det er, vi i Danmark kommer fra. Øh, det danske samfund er, er gennem de sidste mange hundrede år øh, bygget op omkring øh, kristendommen og det kristne livssyn. Og det savner jeg nogle partier i Folketinget, som vil gå ind og kæmpe for at markere, at det er rent faktisk noget vi også tør stå ved i fremtiden, og det ser jeg at faktisk også, at det bliver udfordret. Jeg tror, at vi har brug for nogle partier som os, som på den ene side tør stå op imod hvad kan man sige, den relative, relativering, som kommer over for venstrefløjen, og samtidig også tør stå op imod nogle af de værdier, som kommer fra fra nogle af de islamister, som, som vil os det ondt her i Vesten. og så tror jeg vi får det næste spørgsmål. Så spørg Finn, hvad har været min største sejr? Og øhm, ja, det er et godt spørgsmål Finn. Øhm, indtil videre har jeg ikke opnået det som, øh, som jeg kæmper for, fordi grund til at jeg er i politik, det er, det er 100% for at få kristendemokraterne valgt til Folketinget igen, fordi jeg tror på at vi kan være med til at og gøre en positiv forskel øh, for det danske samfund. Men ja, hvad har den største sejr været for mig? Øh, vi havde landsmøde i Kristendemokraterne for, for nogle uger siden, hvor jeg blev valgt til hovedbestyrelsen i Kristendemokraterne. Og det tror jeg måske har været den største sejr for mig indtil videre, for sådan helt personligt. Øh, at få vist en tillid fra medlemmerne, at jeg ligesom kan være med til at sidde i ledelsen, og være med til at være dem, der ligesom skal tegne, Øh, kristendemokraterne ud af til at tegne, forme vores fremtid. Øh, så rent personligt har det måske været den, den største sejr, jeg har fået indtil videre. Og øh, så får vi et spørgsmål fra Mads her. Han spørger, hvad er vores politik i forhold til abortlovgivningen, Og det er jo noget af det, som, øh, som jeg tror, der er mange, der ligesom forbinder kristendemokraterne med. Det er vores abortpolitik. Øhm, og jeg vil sige det sådan her, at øhm, i kristen der, der arbejder vi for at at nedbringe antallet af aborter. Altså i den ideelle verden der der synes jeg sådan set øh, det var en verden hvor der slet ikke var nogen aborter, øhm, fordi aborter det vi tror på at øh, mennesket har værdi lige for undfangelsen af, øhm, så helt konkret vil vi øh, sørge for at der bliver skabt meget mere rådgivning og vejledning i forhold til de gravide, i forhold til øh, hvad er det for nogle muligheder vi som samfund har for at, at, at hjælpe dig øh, så, så du ikke behøver at få den her abort. og så har vi også øh, i Kristendemokratisk Ungdomsparti, der har vi et helt konkret forslag om at vi vil indføre eller vi vil give gratis prævention til til unge øh, så at vi ligesom kan være med til at at unge undgår at blive gravide, øh, når de egentlig ikke er interesseret i det fordi det er jo, det er jo helt klart det optimale Og øhm, så har jeg fået et spørgsmål fra, fra Tommy, som spørger, hvem der inspirerer mig. Øhm, ja, det er jo et godt spørgsmål, Tommy. Øhm, jeg tror, øh, en af dem, der inspirerer mig øh, meget, det er vores landsformand i Kristendemokraterne, Stig Renno. Øhm, især under sidste valgkamp, hvor han ligesom kom udefra. Øh, og der var ingen der kendte ham øh, Og så bare øh, tr Træde ind på På den landspolitiske scene Og ligesom bare øh, Sige her er jeg øh, Her er det jeg mener øh, Og ligesom at ture Og stå ved hvad det er egentlig øh, Man mener Og det er noget det som jeg øh, Også håber jeg Kan være med til At jeg selv kan gøre I fremtiden Og også kan gøre Her det her program Ligesom bare at Sige Det her det er mig Det er det her jeg tror på øh, uden at der skal gå alt for meget øh, politik i den, om man vil, men at rent faktisk bare kan sige sin ærlige mening omkring øh, de forskellige spørgsmål. Og det er også det, jeg synes, der er øh, fedt ved at kunne sidde her i det her program, at her er der ligesom ikke, øh, det behøves ikke være alt det udenom snak, man så tit hører, når politikere snakker, men her kan man ligesom komme og sige, hvad er det egentlig, man mener øh, til de spørgsmål, der kommer. så har vi fået et spørgsmål fra Marianne, som spørger, øh, om jeg tror på, at øh, kristendemokraterne kan komme i Folketinget igen, og i så fald hvordan? Og ja, Marianne, det tror jeg bestemt, at vi kan. Øh, men ellers så vil jeg heller ikke sidde her, så vil jeg ikke bruge al den tid, jeg bruger på politik, både i Ungdomspartiet, øh, men også i kristendemokraterne. Og hvordan? Øh, på vej øh, herover i dag, der hørte jeg et, øh, et radioprogram, øh, hvor der er blevet beskrevet, Tre forskellige typer af partier. Vi havde de, de helt klassiske, de gamle venstre, konservative og socialdemokraterne. Så havde vi de partier, som kom op, øh, som de beskrev i radioprogrammet i hvert fald. Øh, det var så Kristelig Folkeparti, dengang vi hed det. Øh, Fremskridspartiet øh, og Centrumdemokraterne, som blev beskrevet som protestpartierne. Og så har vi de nye partier, som er kommet til nu her inden for de senere år. Liberal Alliance, Enhedslisten og Alternativet. Og jeg tror, at det, vi skal have lavet om på i kristendemokraterne, den opfattelse befolkningen har af os, det er, at vi ikke længere er det her protestparti, øhm, som jeg fuldt ud anerkender, at vi blev startet som, som et protestparti øhm, tilbage i tiden. Men i dag, der ser jeg bare, at vi er så meget mere end, end bare et protestparti. Jeg vil i stedet betragte os som, som en del af de nye partier, som ligesom tør gå en anden vej end den traditionelle politiske vej. Jeg tror, at vi er tør at sætte nogle dagsordener, som som der ikke er måske så mange andre partier, der tør sætte. Vi tør sætte det enkelte menneskes værdi i fokus. Vi tør faktisk gå så langt som at sige, at det enkelte menneske har en uendelig værdi. Det er altså uanset hvad. Så jeg tror, at det, der skal til for, at kristendemokraterne igen bliver valgt til Folketinget, det er, at vi ude i den danske befolkning får ændret opfattelsen, får ændret, hvordan folk ser på os. Så vi ikke bare er det her gamle protestparti, men vi faktisk er et, et parti, som vil være med til at sætte retningen for det danske samfund, så vi får en, et samfund i fremtiden, som er bygget på nogle kristne værdier, som er et samfund, hvor vi ser det enkelte menneske først og fremmest, og så også et samfund, øh, hvor vi sætter familien i højsædet. Det tror jeg er særligt noget af det, der adskiller os fra mange af de andre partier, det er, at vi tror faktisk på, at familien er og skal være den, den bærende institution, vi har i samfundet, og at vi skal være med til at skabe nogle bedre rammer for familien, øh, så de kan leve deres liv, som de gerne vil, uden at det ligesom er staten. Øhm, som, som tager kontrollen over de enkelte familier. Så jeg tror, at vores udfordring er, øh, og det vi, arbejder også, det vi også arbejder på, det er at få skabt et billede af, at vi ikke øh, længere er det her protestparti, vi var engang, men vi rent faktisk er et parti, som vil være med til at forme fremtidens Danmark på, på alle de forskellige politiske områder. Så spørger Lilian, hvem jeg ønsker mig som statsminister. Og øh, jamen, et godt spørgsmål, øh, og jeg må faktisk være ærlig øh, og erkende, at, at med dem, vi lige nu ser, øh, Lars Lykke Mette Frederiksen, øh, som, som ligesom er de to, som udenbart står frem, øh, der, der, der ved jeg helt ærligt ikke, øh, hvem jeg skal vælge øh, imellem dem. Altså... Øh, jo, altså hvis jeg bare skal svare, så vil jeg sige Stig Renov, landsformand for Kristendomkrarne. Det er nok ikke uh, realistisk, at uh, han kommer til at blive statsminister i den nærmeste fremtid. Uh, så meget selverkendelse har vi trods alt. Uh, men jeg må sige, at jeg, jeg kan ikke umiddelbart se, uh, se, hvem det lige er, som skulle være, skulle være den leder, som virkelig kan, uh, kan træde ud, uh, træde i front og, og skabe et bedre uh, Danmark i fremtiden. Ja, jeg har svært ved at se uh, den oplagte statsministerkandidat lige i øjeblikket i hvert fald. Man kan håbe, der, der kommer en, vi ikke uh, lige har set komme før det næste valg, men jeg har svært ved at se det. Så spørger Bente, om man skal være kristen for at være medlem i Ungdomspartiet. Uh, og det helt korte svar til det er nej det, man skal være for at kan være medlem af Ungdomstid, det er, at man skal, skal bakke op omkring den politik, vi fører. Og øhm, vi fører en politik, som jamen, tager udgangspunkt i det kristne liv som menneskesyn, det vil sige øh, næste kærlighed på den ene side, at vi ligesom ser det enkelte menneske. Øhm, og så tror vi også på det her med, at vi har et ansvar for vores miljø og den jord, vi lever på osv. Øhm, men om du er, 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 er kristen, eller du er ateist, eller muslim, eller hvad du er... Det er ikke det afgørende for at du bliver medlem. Det afgørende er, at du, øh, du ligesom tror på det samme øh, politiske projekt, som vi gør på, at du tror på, øh, eller vil være med til at skabe det samme fund, som vi drømmer om at skabe. Øh, så spørger med det om øh, Bibelen taler om politik, og øh, det, nej, det tror jeg ikke den gør. <laughs> det er ikke noget, jeg sådan øh, så han har undersøgt så meget. Øh, og jeg kan sige sådan, altså jeg er selv, jeg er personlig kristen, øh, og det er noget af det, som har været med til at forme min opvækst, og noget af det, der, der betyder noget i mit liv også. Øh, men samtidig så har jeg det faktisk også sådan, at ja, jeg, jeg adskiller øh, politik og, og min personlige tro, det er to adskilte størrelser. Øh, forstået på den måde, at jeg henter nogle ting, øh, i den måde, jeg ligesom ser verden på og ser, ser på livet fra, fra min personlige tro øh, og føre det over i politik. Men hvis jeg ikke kan argumentere øh, for det rationelt, eller hvad man kan sige, uden, uden ligesom skulle have, have nogle bibelske argumenter ind i det, jamen, så er det ikke en politik, jeg vil gennemføre. Så jeg ser det på samme måde, som øh, at socialdemokraterne, de henter deres øh, politiske idéer fra socialismen, og Liberale Alliance henter den fra liberalismen jamen så henter vi vores værdier fra, fra kristendommen. Men det er ikke sådan, man kan gå ind og slå op øh, i Bibelen et eller andet sted og så, og så finde svaret på et øh, politisk spørgsmål. Det kan man ikke. Så spørger Åse, øh, hvordan jeg kom ind i politik. Og øh, jeg tror egentlig altid, jeg har jeg har sådan gennem ja, det ved jeg ikke, måske de sidste 10 år i hvert fald, interesserede mig interesserede mig for politik. Øh, men da jeg sådan for alvor begyndte at gå ind i politik, det var øh, det var efter kommunalvalgkampen tilbage i 2013. Øh, jeg gik i gymnasiet på et daværende tidspunkt, og øh, så var der nogle debatter og så videre op på gymnasiet med alle de forskellige partier, og øh, der fik jeg ligesom lyst til bare at sådan og engagere mig selv og ligesom at gå ind og gøre noget aktivt. Øhm, og så fandt jeg ud af, at det var kristendemokraterne, jeg var mest enig med. Og øhm, jamen, så meldte jeg mig ind i kristendemokraterne og, og vores ungdomsparti. Øhm, og ungdomspartiet var på daværende tidspunkt øh, rimelig nystartet. Øhm, det betyder, at jeg allerede øh, nogle måneder efter, at øh, jeg havde meldt mig ind, der, havde vi, der var der vores landsmøde, årlig landsmøde, og der var jeg så med. Øhm, og fordi at vi var så nystartet, som vi var på daværende tidspunkt, jamen så var det bare nemt at komme til at få noget indflydelse. Det var nemt ligesom at komme til at engagere sig. Øhm, så, så, det var egentlig nok øhm, derfor, at... Og så, ja, igennem de sidste par år, så er jeg bare blevet mere og mere engageret, og nu, øh, nu bruger jeg en del tid på, på, politik. Fordi jeg håber på at kan være med til at, at skabe en forandring, og skabe en positiv forandring for det danske samfund i fremtiden. Så spørger Sonja om, hvad jeg drømmer om i min fremtid. Jamen, jeg drømmer om at kan være med til at skabe en positiv forandring i det danske samfund. Være med til at skabe et samfund, hvor vi sætter det enkelte menneske i fokus. Hvor vi ikke har en masse lovgivning eller politik, som tænker i kasser, men hvor vi altid ser det enkelte menneske først så drømmer jeg om at... Eller, ja, det er den måde, jeg ligesom bedst tror, jeg kan komme til at realisere det. Det er ved at komme til at få et par perioder i Folketinget på et tidspunkt. men jeg har det også sådan, at jeg vil ikke ind og være, være, en karrierepolitiker. Så jeg kunne godt tænke mig at komme ind og sidde en, to, måske tre perioder i Folketinget. Men ellers også bare komme ud og være på arbejdsmarkedet og gøre en, gøre en positiv forskel øh, derigennem. så spørger Rikke, om uh, abort aldrig er okay. Og øhm, jeg har det sådan, Rikke, at øhm, abort, det... Jeg, jeg vil ikke gå ind og forbyde abort, det vil jeg ikke. Det, det tror jeg ikke på, at det, det holder nogen vejne. Øhm, og øhm, hvis det bringer morens liv i fare, fare for eksempel, jamen, så, så tror jeg, at abort kan være det rigtige valg. Øhm, men, men igen, jeg vil, ikke, jeg vil ikke forbyde abort i Danmark. Det tror jeg ikke, vi kommer nogen vegne med. I stedet så vil jeg arbejde på at skabe en meget bedre rådgivning og vejledning, så vi kan nedbringe aborttallet den vej igennem og forhåbentlig helt overflødiggøre aborten i fremtiden. Så spørger Linda, hvor vi ligger i forhold til de andre partier. Og jeg tænker, at det, der menes med spørgsmål er her, og øh, ellers så må du stille et nyt spørgsmål, hvis ikke var det, er, du mente. Øh, men det er, hvor vi ligesom ligger rød-blå, og øh, igen, som jeg også svarede tidligere, i forhold til, om vi, hvem vi ville pege på som statsminister, jamen, så, så tror jeg, vi, vi ligger et sted ind i midten, øh, hvis, hvis man skal placere os på den, på den sådan helt traditionelle øh, politiske skala, rød-blå. Øhm, om På nogle områder ligger vi til den blå side, til den borgerlige side øhm, Når det kommer til til frihedsspørgsmål det handler, Når det handler om den personlige frihed Det handler om at sætte mennesket før staten øhm, Men på den anden side har vi også nogle sociale sider Der gør at vi ligesom mener at vi selvfølgelig har et ansvar For for de svageste i vores samfund For at tage os af dem øhm, Vi bakker fuldt ud op om om velfærdsstaten og om, at vi skal have offentlige sygehus og så videre. Så jeg har svært ved lige at placere os fuldstændig korrekt, men jeg vil sige et sted ind i midten, hvor vi både ligger lidt til højre på nogle områder, og lidt til venstre på nogle andre områder. Så spørger Lone, hvad jeg bruger min tid på. Og i dagligdagen, jeg arbejder som salgscoach, så det... Det der er en stor, stor del af min tid, så, som går med i dagligdagen, det er at gå på arbejde. Øhm, Udover det, så bruger jeg jo også en del tid på, på politik, øhm, men det er ligesom noget, der foregår i min fritid, fordi vi er ikke et, øh, et ungdomsparti. Vi er ikke øh, store nok til nu, at vi får, øh, får dufmidler, så vi har råd til at ansætte folk. Så det er på frivillig basis alt det arbejde, der foregår. Øhm, så øh, og ellers så bruger jeg også øh, tid på ja, på at være sammen med mine venner og øh, ja øh, men politik er noget af det der tager tager en stor del af min tid øh, når jeg ikke er på arbejde så spørger Bjarne, om folketinget er repræsentativt for befolkningen og øh, det er et godt spørgsmål. Uh, nu har jeg ikke lige været inde og, og nærestudere fuldstændig sammensætningen af Folketinget. Men jeg vil sige det sådan, først og fremmest, så er det jo repræsentativt i den optik, at jamen, det er jo befolkningen, der har valgt, hvem det er, der sidder i Folketinget. Uh, så på den måde er det jo 100% repræsentativt, kan man sige. Men jeg tror, at der sidder mange, uh, der sidder, og oh, nu, nu er det uden ligesom at de har været det præcis, men jeg tror, der sidder mange djøffer af akademikere i Folketinget øh, i forhold til, hvor mange der reelt set er uden den danske befolkning. Så tror jeg også, at øh, sådan aldersfordelingen i Folketinget øh, generelt set er højere end, øh, end den danske befolkning. Sådan gennemsnitligt. Så, så på den måde tror jeg sådan set ikke, at det er fuldt ud repræsentativt for befolkningen. Jeg kunne godt tænke mig, at der var nogle flere unge, der kom i Folketinget. Øhm, noget af det, jeg selv ville arbejde for, hvis jeg blev valgt øhm, som ung, det er jo særligt inden for uddannelsesområdet, hvor jeg ligesom kommer med nogle erfaringer, fordi øh, det er ikke særlig lang tid siden, jeg selv har gået i skole. Øhm, og der tror jeg, at vi helt klart at vi har brug for nogle unge i Folketinget, som kommer derfra og som ligesom kan, kan sige, hvor er det, vi står hen nu, og hvad er det for nogle udfordringer, man oplever. Øh, samtidig med, at vi har brug for nogle øh, sosu-assistenter øh, og, øh, og vi har brug for landmænd, vi har brug for øh, ja, sådan godt rundt omkring i samfundet, at vi får fra alle befolkningsgrupper. Øh, og, og der tror jeg ikke, at vi er der endnu, hvor vi er fuldt ud repræsenteret. Så spørger Louise, hvordan... Øh, demokrati og en Gud hænger sammen. Øhm. Og igen, så vil jeg sige, at øhm, for mig at se, der er politik og, øhm, og min personlige tro er sådan set det er to adskilte ting. Øhm. Så, så jeg ser ikke nogen øh, misforhold imellem, at jeg har en, en personlig tro, øh, og samtidig kan være politiker og være med til at forme øh, Form hvordan jeg tror samfundet, øh, hvordan det bedste samfund ser ud. Øh, det, det, det ser jeg ikke nogen modsætninger imellem. Så spørger Rasmus, hvorfor jeg har noget øh, imod homoseksuelle hvilser i Folkekirken. Øh. Og det ved jeg egentlig ikke, hvor, hvor Rasmus han har det hvor, hvor han har det fra, at jeg, jeg skulle have noget imod det. Jeg har det sådan, at i vores ungdomsparti, der, der går vi ind for en adskillelse af kirke og stat. Fordi vi mener, at det om eksempel et spørgsmål omkring homoseksuelle hvilser i folkekirken, jamen det må være et spørgsmål for kirken og dens medlemmer. Så det vil sige, det har jeg som politiker ikke nogen holdning til. Jeg mener, at vi skal skal adskille stat og kirke, fordi at kirken ligesom skal have lov til at definere sig selv. Det er ikke en statslig opgave at bestemme, hvordan dem, der kommer i folkekirken, praktiserer deres tro. Så som politiker, der har jeg sådan set ikke nogen holdning til det spørgsmål, fordi jeg mener, at det må være op til folkekirken selv at bestemme, om homoseksuelle skal kunne vise. Så så kommer der et spørgsmål fra fra Paul kan jeg se Trump eller Hillary, og øhm, jeg vil sige det sådan at øh, hvis jeg skal vælge mellem de to, så bliver det Hillary. Øhm, men jeg må også indrømme at jeg synes det er øh, utroligt at ud af så stor en amerikansk befolkning øh, som den amerikanske befolkning er, så synes jeg det er imponerende at det det er simpelthen de to bedste bud på kandidater de kan komme op med jeg havde gerne set, at der var en, en tredje kandidat, som, som kunne have gjort sig gældende i den øh, forestående præsidentvalgkamp, fordi at jamen, Trump, det, han har jo nogle, nogle udtalelser og ting og sager, hvor man tænker, at det er jo, det er jo fuldstændig vanvittigt. Øh, men samtidig så må man jo også bare sige, at Hillary, hun har jo også noget med i bagagen, hvor man ligesom bliver nødt til at sige, øh, kan man have det, øh, det med i bagagen, som amerikansk præsident, øh, som leder af, ja, yes, man plejer jo at sige, at USA er verdens politibetjent, og er det så virkelig de to bedste bud, vi har øh, til at skulle lede verdens politibetjent? Jeg havde gerne set, at der var en, en tredje at vælge imellem. Så spørger Jacob, om vi vil øh, skære i SU. Og øh, det er et godt spørgsmål. Øh, og nej, det, det, vil, det vil vi ikke. Men jeg kunne sådan set godt, og her taler jeg lidt på Ungdomspartiets vegne, og måske i virkeligheden også hvor min personlige vegne, fordi vi har ikke, vi har ikke vedtaget, vi, har, vi er i gang med at diskutere det, men vi har ikke noget endeligt vedtaget på, på lige præcis SU-området. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig at se en større differenciering på SU-området. For eksempel mener jeg ikke, at det er alle... Alle hjemmeboende, som burde øh, få SU, øh, sådan en som mig selv, som, som afsluttede gymnasiet her i sommer, jamen, jeg har reelt set ikke haft brug for, øh, for SU'en. Øh, og så synes jeg, det var bedre, hvis den SU, jeg havde fået, egentlig var gået til til nogle af dem, som, som har, har mere brug for den. Men sådan den samlede SU-pakke, øh, der, der mener jeg egentlig ikke, at... Øh, at vi skal skære i den, men der skal måske ske en lidt større differentiering af, hvem er det, der modtager SU, og, og hvor meget øhm, forskellige modtager SU. Og øhm, så spørger Annette, hvordan mit ideal samfund ser ud, og øhm, det, er, det er et rigtig godt spørgsmål. Øhm, jamen, mit idealsamfund, samfund, jeg tror, det ser ud... Øhm, mit mit idealt samfund er et samfund, hvor, hvor man først og fremmest som, som menneske er fri til at leve sit, uh, sit liv, som man har lyst til. Øhm, det er et samfund, hvor staten ikke fylder for meget, hvor vi ikke ser øhm, staten på mange forskellige områder gå ind og, og regulere i menneskers liv. Øhm, der skal være en stat, som, som tager sig af nogle uh, kerneområder, øhm, men i bund og grund alle, der kan... Øhm, selv, jamen de skal egentlig have lov til at leve deres liv, som de vil. Øhm, Indrette deres familieliv. Øhm, ja, hvordan de har lyst til, om de øh, har lyst til at tage en periode, hvor de er uden for arbejdsmarkedet og går derhjemme og passer deres børn. Øhm, eller om de har lyst til at arbejde øh, 47 timer om ugen, øhm, 50 timer om ugen, 37. Det, det skal være op til den enkelte, så mit ideale samfund er ja, et egentlig et, grundlæggende set et samfund, hvor, hvor staten ikke går ind og, og regulerer for meget på, på det enkelte menneskes liv. Og så er det selvfølgelig også et samfund, som bygger på de kristne værdier. Det vil sige et samfund, hvor vi, øhm, selvom vi har den personlige frihed, så tager vi også ansvar for hinanden, og vi tager ansvar for at, at hjælpe dem, som, som ikke kan klare sig selv. Så spørger Annie, om man kan øh, overholde, om jeg tror, man kan overholde de 10 bud på Christiansborg. Øhm, ja, det, det, tænker jeg da godt, man kan. Øhm, det, det, tror jeg, det må være ligesom være op til den enkelte, men, men jeg tror, at øh, sagtens, man kan være en øh, god og ærlig politiker på Christiansborg. Det ser jeg ikke, øh, ser jeg ikke noget i vejen for, hvorfor man ikke skulle kunne gøre det. Øhm, jeg tror egentlig også det er noget af det vi sådan ser i øh, kommer til at se mere i fremtiden det er at vi ser en ny politisk øh, retning eller hvad man kan sige hvor vi ligesom får nogle politikere som som sætter en ny dagsorden og går en ny vej som er træt af alt det der politiske fnider og fnader som som vi har set så meget af men set så meget af det. Uh, men hvor vi får nogle politikere og nogle politiske par, partier som som vil sætte en retning, og som også tør tænke længere ud i fremtiden, end bare i de, den kommende valgperiode. Så spørger Bo, øh, om jeg med adskillelse af kirke og stat, mener, at der ikke skal være nogen, øh, nogen kirkeskat. Og, øh, og det er klart, det vil jo øh, det vil blive en konsekvens af en adskillelse af kirke og stat, at øh, i hvert fald ikke vil være en kirkeskat i, i den nuværende form, vi kender den. Øhm, men som det er i dag, så er det jo, det er jo kun medlemmer af folkekirken, som betaler kirkeskat. Øh, og så kan man sige, på en, øh, ved en adskillelse, vil det jo så stadigvæk øh, være dem, som ligesom kommer i kirken, som, som skal være med til at betale for den. Øh, betale præsternes lønninger osv., som det også er i dag. Øh, men umiddelbart vil jeg tænke, at Selve folkekirken, den øh, medlemsopkrævning, som vil, øh, som vil komme til folkekirken, øh, muligvis godt vil kunne foregå over skattebilletten stadigvæk, øh, som det gør i dag, men, men det er jo klart, at det vil kun være, være de, som er medlemmer af folkekirken, som, som vil skulle betale øh, kirkeskat, som det jo også er i dag, kan man sige. Så spørger piger hvorfor tonen er så hård i politik. Og øhm, ja, det spørger jeg også mig selv om nogle gange, jeg må jeg indrømme. Og øhm, jeg tror, en af grundene til, at tonen er så hård i politik, øhm, det er, fordi vi vi lever i en, en medialiseret virkelighed. Øhm, vi lever i en virkelighed, hvor på, på de sociale medier... Øhm, hvor folk kan, kan gemme sig bag anonyme profiler øh, og kan skrive skrive alle mulige vanvittige ting øh, til folk, som, som de ikke vil vil sige hvis de sad over for folk øh, ansigt til ansigt øh. og så tror jeg også at en af grundene til at at tonen, den ligesom bliver skærpet, det er at vi vi har øh, man har som politikere som regel på på tv og på andre medier, øh, hvor man skal ud med sine budskaber, der har man øh, få sekunder til at komme øh, med nogle statements, og øh, derfor bliver de bare nødt til at være meget skarpe øh, for, for at skille sig ud øh, og for at blive hørt. Øh. Og, og det er derfor, jeg synes, sådan et program som det her, det er super fedt, øh, hvor man ligesom har, har tid til at kan gå mere i dybden og ligesom tid til at komme med nogle mere uddybende svar øh, på de spørgsmål, som der måtte være. Og det tror jeg også er noget af det, vi vil komme til at se mere af i fremtiden, at forskellige, øh, måske især nye partier vil og nogle nye, som måske også dukker op i fremtiden, vil gå en anden vej. Øh, jeg synes, en af de bedste eksempler, vi har lige i øjeblikket på det, det er Alternativet, øh, som, som ligesom går ind og siger, at de køber ikke den, den dagsorden og den tone, som som foregår, øh, når det handler om politik, men de ligesom vil være med til at skabe en ny retning, hvor vi taler sammen. Øh, I stedet for bare at tale til hinanden. Øh, så det håber jeg også er noget, at jeg kan være med til. Øh, at skabe en politisk debat, hvor at, ja, man taler sammen, og hvor man taler ordentligt øh, til hinanden. Så spørger Per, om det er okay, at Danmark er med i Syrien. Og øh, det korte svar til det er, hvis jeg mener at ja. Øh, krigen, der foregår i Syrien, øh, er, er meget kompleks. Øh, og jeg må også være lidt om, at, at øh, jeg kender ikke øh, alle detaljer øh, i den krig, der foregår dernede. Og jeg, øh, det kan også være svært at afgøre, øh, hvor meget vi ligesom skal være med i den. Øh. Men jeg tænker, at vi som som Danmark og som Vesten øh, generelt, der har vi et ansvar for også at, at hjælpe til øh, ude omkring i verden, øh, hvor der er brug for det. Øh, så det vil sige, når der er øh, terrororganisationer og så videre, som, som tager kontrollen i landet og som ja, styrer store områder, jamen, så har vi også et ansvar for at gå ind og hjælpe den civile befolkning der. Øh, og det betyder så også, at, at vi også skal være aktive rent militært. Øhm, I øjeblikket, hvor vi bidrager med kampfly, det synes jeg er fint. Jeg øhm, synes måske også, at det, det kunne være værd at overveje, øhm, om, om vi skal bidrage mere, øhm, for ligesom at hjælpe med at løse konfl konflikten dernede. Øhm, for det er klart, at, at den tyrkiske civilbefolkning har brug for hjælp, øhm, for at komme ud af den krisesituation, øh, de står i lige i øjeblikket. Så spørger Kirsten om, øh, om jeg gerne vil være statsminister. Øh, det, det, har jeg ikke, øh, det har jeg ikke nogen ambition om. Øh, det skal jeg ikke øh, kunne udelukke på sigt. Øh, det, kunne, det kunne komme på tale, jeg har svært ved at forestille mig, det må jeg sige. Øh, og, og hvis det skulle være noget, som skulle ske i fremtiden, så skulle det, være, så skulle det ikke være, hvor jeg skulle gå på kompromis øh, med nogle af de øh, grundlæggende værdier, jeg har. Øh, så skulle det være, fordi at, at kristendemokraterne bliver så store, at vi får, øh, får så stor en indflydelse, at vi med vores politik kunne komme, komme til at lede en regering. Det, det har jeg ikke, Det ser jeg ikke for mig i, i umiddelbare fremtid, og det er ikke... Øh, nej, jeg har ikke nogen øh, personlige ambitioner om at blive statsminister. Øh, hvis Lars Løkke ringede og <laughs> i morgen og spurgte om, øh, om jeg vil overtage, overtage hans post, jamen... Øh, så, øh, så skulle det godt nok være, fordi der skulle sættes en helt anden dagsorden, end den der er, der er i dag i hvert fald. Og så spørger Jonna, hvorfor det er så øh, betydningsfuldt, at Kristendemokraterne bliver repræsenteret i Folketinget? Og jeg tænker, at det er, det er utrolig vigtigt, fordi jeg savner et parti, som, som tør at stå fast på de kristne værdier. som der tog fast på at udtale øh, at vi rent faktisk øh, lever i et land som som gennem de sidste mange hundrede år øh, er bygget op øh, omkring nogle af de kristne grundværdier øh, det står godt nok i øh, regeringsgrundlaget øh, at det nuværende regeringsgrundlag at Danmark er et kristent land øh, men jeg må sige at jeg har svært ved at se det i den førte politik øh. og igen så må jeg sige at jamen kristendemokraterne ser altid det enkelte menneske, øh, og det savner jeg et parti, der gør. Øh, og et eksempel kunne være det, på det kunne være øh, i forhold til den øh, flygtningestrøm, som, som kommer op øh, igennem Europa i øjeblikket. Øh, og der, der savner jeg, at vi ligesom går ind øh, og ser hvert enkelt øh, flygtning og vurderer ud fra deres situation, øh, om de ligesom skal have lov til at være her i landet, øh, om der for eksempel er en grund til, at de har svært ved at integrere sig i samfundet, øh, om det er fordi de kommer med de traumer, de kommer med, eller om det er fordi, at de egentlig bare er kommet for at lave ballade, så kan man sige, at hvis de bare er kommet for at lave ballade, jamen så er det klart, så ser vi det enkelte menneske der, og så siger vi, jamen så er du sådan set ikke velkommen her, øh, men hvis du har nogle traumer, øh, krigstraumer osv., der gør, at du rent faktisk øh, har utrolig svært ved at blive en del af det danske samfund, jamen så anerkender vi det, og så ser vi dig for det enkelte menneske, du er. Øh, og så er du selvfølgelig velkommen, og så vil vi også hjælpe dig. Øh, et andet eksempel kunne også være øh, noget, det jeg brænder rigtig meget for, det er det er uddannelsespolitik, øh, og især vores folkeskole, hvor vi har fået lavet en folkeskolereform, der ikke frem ser det, det enkelte barn, må jeg sige, en, en hele skole der er blevet indført hvor alle børn, bare bliver skåret over en kamp, de skal gå i skole til kl. 4 øh, hver dag, øh, uanset om det egentlig er det der gavner det enkelte barn. Øh, der kunne jeg for eksempel også godt tænke mig at vi havde en en folkeskole med meget mere fokus på på hvor der ligesom Igen, hvor man ser det enkelte barn og ser, jamen, hvad er det for nogle udfordringer, du har, øh, og hvad er det for nogle styrker, du har. Øh, og så placerer vi dig øh, på de forskellige fag ud fra det, øh, i stedet for øh, at smide dig i en samlet kasse. Øh, det samme, øh, når der bliver opstillet nogle mål for, at vi bare skal have så mange øh, børn som muligt, inkluderet øh, børn, der har forskellige øh, vanskeligheder de bare skal inkluderes i de normale klasser, jamen igen, øh, der, der ser man ikke det enkelte barn, og ser, hvad det egentlig for nogle behov, de har. Øhm, og så er der mange områder, hvor jeg ligesom savner et parti, som tør gå ind og sige, øhm, det kan godt være, at det ikke er det her, der er, er mega mange stemmer i, øhm, men vi tror først og fremmest på, at vi skal skabe et samfund, hvor man altid, altid ser det enkelte menneske, og hvor man altid ligesom, Ja, sætter mennesket før staten, øh, som man kan sige. Og øh, så kommer der spørgsmål fra Laura her. Øh, hvad får mig til at grine? Og øh, det, det gør det er der mange ting, der gør. Øh, jeg kan godt lide... Øh, forskellige stand-up, øh, synes vi, vi har mange dygtige stand-up-komikere i Danmark. Øh, ja, forskellige, forskellige stand-up-shows, øh, gode vidtigheder, er noget af det, der kan få mig til at grine, tror jeg.